Vi har været på ekskursion til Stevns Klint, hvor vi blandt andet har undersøgt overdrevet og Klinten. Problemformulering. Hvordan er Stevns dannet, og hvilken betydning har undergrunden for vegetationen? Vi har lavet Klintens profil, hvor vi to og to stod ved vandkanten med fronten mod Klinten, og så stod vi med en tommestok og målte længden fra Klintens top til der, hvor skellet mellem selve Klinten og nedslaget var. Målet med tommestokken det blev 76 cm. Derefter målte vi papiret til 28 cm. Vi dividerede 28 med 76, så vi kunne få målestoksforholdet. Målestoksforholdet blev 0,36 til 1, det vil sige at 0,36 cm på tegning svarer til 1 cm i virkeligheden. Derefter begyndte vi at måle fra nedslaget op til de forskellige lag og måle afstanden til de forskellige lag. På skitsen der er der indtegnet skellet mellem det grå og det hvide lag, som ses her og her. Og det er skellet mellem det hvide skrivekridt og gråkridtet. Der er indtegnet flintelag her og her og her, som man kan se nogle baner af her. Da jeg tegnede skitsen efter selve udsagnet eller billedet, kan man se, at det er gråt her og hvidt her. Ja, og det er så skellet mellem gråkridt og skrivekridtet. Der er også tegnet det her, som hedder kryosonkalket ind. Teorien og min observation stemmer ikke helt ens, så da jeg lavede min skitse efter Klinten, som jeg ser på billedet, så synes jeg, at den var mest grå hernede og mere hvid øverst. Men da jeg så kom ind og læste på teorien, fandt jeg ud af, at gråkridtet er over det hvide skrivekridt. Derfor så stemmer min skitse ikke overens med teorien, men vi går til udgangspunkt efter billedet. Det hvide skrivekridt det er den nederste del af Klinten, som vi ser her. Og det består af noget hvidt kridtler, og skrivekridtet det er en let hærdet kalkslam, som primært består af mikroskopiske kalkflader, som hedder kolitter, som vi ser herovre. Og de levede på overfladen på sådan nogle små alger, som levede i flok i den øverste del af vandet i kridthavet. Og når de her alger døde, så faldt de så til bunds, hvor de blev aflejret som kalkslam. Skrivekridtet det indeholder også rester af dyr, som levede på bunden, f.eks. muslinger. Nede i kalkslammen så gravede forskellige dyr gange og efterlod de her gange i slammer, som senere blev fyldt ud af flint, som vi ser de her flintlinjer og flintlag, som vi ser i Klinten. Over hærningshorisonten, som vi ser her, bliver skrivekridtet gråt, og det kaldes gråkridt. Farven skyldes et stigende indhold af kryosomer, som er et mosdyr, som vi ser her. Og det afspilles også i skrivekridtets lagstilling, som i nederste del er horisontal, der, og hvor det så bliver mere bankestruktur, som fremhæves af de her flintelag. Ved afslutningen af kridttiden så faldt havniveauet af kridthavet, som dækkede store dele af Nordvesteuropa. Samtidig så uddøde flere dyr, blandt andet uddøde øglerne, som levede i havene. Disse begivenheder markerer afslutningen på kridttiden og markerer så starten på tertiærtiden, hvor Danien er den ældste del. I Danientiden aflejes fiskelæret, som også har fået sit navn efter indholdet af fiskeskæl. Fiskelæret er en mørkegrå, meget fin og blød kalkholdig ler. Kalkindholdet stammer fra erosionen af kalkplagene. Omkring fiskelæret er en tynd gullig kalksten, som er blevet overlejret, og den hedder ceritumalkalken, som er opkaldt efter en snegle, som lever i det her kalk, og man kan se den gule streg her. For 65 millioner år siden, der uddøde over 75% af alle arter, og det skete grundet af en meteornedslag. Nedslaget blev efterfulgt af voldsomme brande, og i havet blev de organismer først i fødekæden hårdt beskadiget, og det førte til en masse udryddelse blandt de højere dyr i højere op i fødekæden. Op mod 80% af forskellige arter, der levede i slutningen af kridttiden, uddøde. Over lagene mellem det sidste i kridttiden og de lag, som skiller sig ud af fiskelæret. Fiskelæret indeholder en usædvanlig høj koncentration af iridium, som er et grundstof, der findes i meteorer og i forbindelse med vulkanudbrud. Det høje indhold af iridium er en årsag til diskussioner om det her, hvad der skete med masseuddødelsen af dinosaurerne. Dette fiskelag det kan rumme svaret, da det viser, at der højst sandsynligt må have været et meteornedslag, da indholdet af iridium er så højt. Man har senere også fundet flere mineraler i grænselaget, som tyder på et meteornedslag, blandt andet det her, der hedder lamineret kvartskorn eller chokkvarts.
Og disse mineraler er kan kun dannes ved trykforhold, der ikke kan dannes under normale jordiske processer. Fiskeleret giver derfor mange svar om, hvad der faktisk skete for 65 millioner år siden. Overdrevet ligesom heden dannet ved rydninger af udskoven og efterfølgende græsning af de åbne arealer. Det er især jordbundsforholdene, som afgør, om der udvikles overdrev. I de kalkrige steder som morænelandskabet i Østdanmark dannes overdrev. For at overdrevet skal være der, skal der være en kalkholdig jordbund mellem 7 til 8 i pH-værdi, kontinuerlig græsning, som giver varieret artsrig vegetation, høj biodiversitet, jorden skal være udpint. Der er detritus i jorden, som nedbrydes til næringssalte. Næringssalte bliver optaget af planter, og køerne spiser planterne. Så enten så dør køerne og bliver nedbrudt til detritus, ellers bliver de brugt til kød og mælk. Så man kan se, at skemaet er næsten det samme som før, bortset fra at vi har sat kunstgødning. Og grunden til kunstgødning er dårligt for overdrevet, er fordi, at f.eks. hvis køerne går rundt på græsset og græsser, så laver de lort et sted og spiser et andet. Men når man så tager kunstgødning ind, så giver det alt for meget næringssalt til de planter, der godt kan lide udpint jord, de uddør. Hvordan plejes et overdrev? Overdrevet bestemmes klemt, bliver vedligeholdt, hvor det slår høet, hvilket det svarer til dyr som f.eks. køer, går og græsser. Hvilket gør, så jorden bliver ved med at være frugtbar. Der er til gengæld forskel på at bruge dyr og slå høet eller græsset. Fordi når der f.eks. en ko og græsser, sover de, aflægger fækalier og spiser forskellige steder. Hvilket resulterer i, at der kommer mange forskellige planter på de områder, der er. For der, hvor køernes afføring er, kommer meget næringsrige planter, og der, hvor de spiser, er der f.eks. græs, i det de ikke har brug for lige så meget næring. Hvorfor kaldes overdrevet ved mandehovedet et kalkoverdrev? Det er fordi, at stævnsklint består mest af kalk, fordi at det er en kalkklint. Det vil sige, at overdrevet på stævnsklint er et kalkoverdrev, fordi at undergrunden er meget kalkholdig. Hvordan bliver vores planter indsamlet? Sat en stålstang i jorden med en 5 meter lang snor på. Snoren viste radiusen på vores område, hvor vi skulle finde en masse forskellige planter. Metoden er kvalitativ, fordi man ikke talte, hvor mange planter der var, men hvilke forskellige planter. Hvorfor har nogle planter en høj spor, og andre end der? Den langbenede bakkeside, den har vi på 5 point, og det er fordi, den er meget sjælden. Den vokser netop kun på stævn som en skind, og det gør den lokalt udbredt. Grunden til, at den vokser der, det er fordi, den har brug for kalk til at vokse. Hvorfor har nogle planter en høj score, og andre en lav? Så har vi en regnfang, som er minus 1 point, og det er fordi, at den er helt almindelig. Så man kan se på kortet hernede omkring der, hvor man peger, der kan vi se, at det sådan bare er cirka sat med nogle cirka-tal. Og man kan se, at det er lidt udbredt. Hvorfor har nogle planter en høj score, og andre en lav? Sidst har vi merianplanten, som er på 6 point. Og selvom den er meget udbredt, er den stadig lidt sjælden. For dem, der har sat den ind på kortet, de har været meget præcise her, som vi ser, og på det andet, vi havde før kunne se, at det bare var sat ind sådan, som siger der. Konklusion. Stævnsklint er dannet gennem tiderne af vind og vejr. Havet har eroderet i klinten og formet klinten, som den er i dag. Lagene viser svar fra, hvordan fortiden har set ud. Overdrevet på stævns hører til typen kalkoverdrev. Overdrevet er kommet fra udrygning af urskov og efterfølgende græsning på de åbne arealer. På stævns og med klint vokser den langbladede bakkeside som det eneste sted i verden med grund af de forhold, der er. Nogle af de planter, som vokser på stævnsklint, vokser der, fordi de er afhængige af de forhold, der er.